Hun har en krop, der er lang nok til at rumme to personer, og der har måske på en måde også boet to personer i en krop. Den selvsikre Bridget, som vi kender fra, eller Bridget. Vi kender fra bladene, og så den lidt mere usikre og skrøbelige Gitte, der jo på et tidspunkt forsøgte at tage dit eget liv. Velkommen til, Gitte Nielsen. Tak skal du have. Hvis du selv skal forklare forskellen mellem Gitte og Bridget, hvordan lyder den så? Ja, så Gitte er fra Rødovre, og Bridget lever i Los Angeles. Okay, det er jo en... Ja. Hvis vi så starter med Gitte fra Rødovre, ja. Helt tilbage til Rødovre-tiden ude på Vestegnen. Lang tid siden. Hvordan var det at være Gitte dengang? Gitte derhjemme hos mor og far, min lillebror, havde det godt. Der var tryghed og en rigtig dejlig barndom. Gitte i skolen, i folkeskolen, var ked af det, var for høj, var for tynd, var bare den grimme ælling. Ikke? Det var meget, mange og meget hårde år. Hvordan oplevede du det? Altså, hvad sagde? Hvad kunne de finde på at sige til dig? Jeg var aldrig inviteret til en fødselsdagsfest, fra jeg var, tror jeg, var 8 til jeg var 15. Og jeg havde ikke en veninder. Og det var bare det om, at ikke de tæskede mig, men de tæskede dig sådan psykisk og mentalt, fordi du blev altid grinet af og blev aldrig talt til. Og grunden til, at jeg begyndte at ryge mit liv, jeg var 14, fordi alle røg dem, der var inde, og dem, der var cool, og der havde sådan en gruppe af dem, jeg gerne ville være sammen med, de røg, og de sagde, at hvis jeg røg, så kunne jeg måske blive inviteret ind. Mm. Og jeg begyndte at huske, jeg kastede næsten op, og det var så forfærdeligt at ryge den første cigaret, men der blev jeg part af gruppen, og jeg følte mig så stor og så fantastisk. Men det var noget værre røgeri. Jeg begyndte at ryge, da jeg var 14 år. Ikke? Ja. Men det var bare meget, meget, meget svært. Man kan sige, at du får så, jeg vil ikke sige taget hævn, men du kommer i hvert fald efter det, da du bliver stoppet af en modelspejder, som... Marianne Diaz. Ja, som virkelig får dig ind i model, en kæmpestor modelkarriere. Ja. Og så er det jo en lidt anden selvtillid, som der kommer. Den kvinde, som lige pludselig har selvtillid nok til i Hollywood at invitere Stallone, selveste Sylvester Stallone fra Hollywood, op på dit værelse. Ja, altså han var i New York, hørte jeg, og jeg ville ikke have hans autograf, og jeg vidste, hvad for et hotel han var på, så jeg skrev bare en helt enkelt besked med mit modelbillede og sagde, at jeg var Gitte Nielsen, jeg lavede min første film, og jeg ville gerne møde ham. Og så sendte jeg det over til ham, og selvfølgelig som grinede ved, at vi sagde, at det sker jo aldrig. 2 timer efter, så ringede telefonen, og så var der ham. Der var jeg altså ved at få de her slag, og lød så op, hej, men jeg var bare totalt ødelagt. Og så kom han efter en time og besøgte mig på hotellet. Og han var så sød og totalt afslappet og så flot, og han stemte helt. Det gik bare altid. Og så inviterede han mig til middag, selvom hans kæreste var der, hans bror var der, alle sammen var der. Og det blev sådan set vores begyndelse, og min begyndelse i Hollywood var sammen med... Hvor du bliver naboer til de største Hollywood-stjerner, og kan du prøve at indvide os lidt i det liv der? Ja, jeg tror lige, det var glad, der var her før. Altså, en af de mennesker, jeg mødte, bortset fra Steven Spielberg, der var vores nabo, og Kurt Russell, Goldie Hawn selvfølgelig. Men det var Michael Jackson, da han kom og besøgte os. Han skulle til frokost. Og jeg var så... Nu kommer Michael. Og han kom så og ringede på døren og sagde, hi Bridget, this is Michael. How are you? Og sagde, Michael, I'm fine. Og han var bare så sød. Men vi havde lavet sådan en fantastisk frokost selvfølgelig. Men så sagde Michael bare, fordi vi havde mange hunde, så sagde han, er det okay, hvis jeg går ud og leger med hunden? Jeg er ikke så sulten. Oh, no. Og han var bare så kær og sød. Og så bare lige ja, det var det. Godt, du ikke sagde det foran Brian her. Så var han da besvimet. Han var en kær mand. Ikke? Ja. En kæmpe, kæmpe talent. Og hvor er det bare synd, han ikke er her mere. Men altså, så det, han var en af dem selvfølgelig, ikke, som man lærte at kende. Så der var mange stjerner omkring. Mm. Og selvfølgelig var jeg gift den største stjerne på det tidspunkt. Ja, for så var selvfølgelig i 80'erne the number one. Men sidenhen, så får du jo nogle flere ægte mænd. I bliver skilt, og ja. Du bliver gift med en amerikansk fodboldspiller. Og, nej, jeg var aldrig gift med ham. Jeg fik et barn med ham. Okay, du fik et barn med ham. Ja. Og du bliver så gift med racerkøren Raoul. Netop rigtigt. Med 2 børn, det, som I får. Det er rigtigt. Når man ser på det ægteskab, så er det jo på overfladen meget lykkeligt. Det ser lykkeligt ud med kernefamilie osv. Hvordan var det under overfladen? Hvordan altså, havde du det? Åbenbart under overfladen var det ikke så godt. Det gik godt i begyndelsen, og jeg tror, hvorfor jeg blev gift med Raoul, det var, fordi jeg var i Europa, jeg var tilbage, hvor jeg faktisk kommer fra, og jeg ville gerne, som du selv sagde, have en kernefamilie. Jeg kommer fra en familie, hvor min mor og far var gift i 36 år, indtil min far døde desværre. Så jeg tror, at hele mit liv har jeg virkelig søgt efter det, og da jeg mødte Raoul, der besluttede jeg, uanset hvad der sker, så bliver jeg med ham. Men da det så ikke gik godt, efter jeg havde fået de 2 børn med Douglas og Raulino, som jeg siger hej til, så begyndte jeg ikke at have det så godt med ham. Og min måde at bedøve den ensomhed, og det, jeg var så ked af, det var, at jeg var begyndt at drikke. Og jeg drak mere og mere og mere. I stedet for at stå op som mig selv, og måske det der, jeg mistede faktisk Gitte,
forrøder den. Selvom hun var usikker, var hun altid stærk. Der var hun der ikke mere. Og det, jeg kan ikke sige, det virker ikke så meget tid, men det blev bare til noget værre noget indtil en dag. Jeg var ikke en god mor. Jeg var ikke en god hustru. Jeg var ikke en god veninde. Jeg var ikke mere mig selv. Og jeg kunne bare overhovedet ikke overtage det mere. Så selvfølgelig gjorde noget, der er meget, meget egoistisk. Og forfærdeligt noget, jeg prøvede at begå selvmord. Det kom der jo heldigvis ikke noget af, for jeg vågnede op på hospitalet. Og jeg tror omkring 48 timer efter det var sket, selvom jeg stadigvæk var alkoholiker og tænkte, der var et eller andet mærkeligt med hjerne, der bare sagde, der bliver nødt til, der er noget, der skal laves om. Jeg vidste godt, det ikke ville ske med det samme, men det kom så med tiden. Det var en meget, meget svær og forfærdelig tid, og det er selvfølgelig, bogen handler meget om, hvordan det kan se ud om, selvom du har penge, selvom du er gift med den mest vigtige, så er der stadigvæk nogle ting, der kan gøre dig bare så ked af det, og du kan ende med, som jeg endte med. Og det er derfor, der er nogle gode råd i bogen. Ja. Bogen, hvis du synes, du har det ved det, så skal jeg nok fortælle dig, så skal du ikke gå ned den samme vej, som jeg selvfølgelig har været. Du er meget ærlig i den her bog. Ja. Blandt andet omkring dine børn, altså fire børn, som du ikke har fast, kan man sige, og som du på en eller anden måde har forladt og har måttet forladt. Hvordan har du med, at du, det er jo en høj pris at betale for en spændende karriere, som altså, du også har. Først vil jeg gerne lige sige to, jeg har ikke aldrig forladt mine børn. Nummer to er to af mine børn, altså voksne. Så men hvis man ligesom det ikke ser tilbage på det, altså, så er du meget ærlig om, at det er en stor pris. Ja, altså det jeg vil gerne lige sige, med Julian har jeg altid været hans long distance mother, fordi han blev med Kasper, men heldigvis har vi været meget tæt og haft meget kommunikation, selvom vi fysisk ikke har været så tætte. Med hensyn til Killian, han har altid været med mig, og det er han stadigvæk. Han måske flytter han til Los Angeles til december. Med Douglas og Raulene, du har ret, for to år siden, der flyttede vi jo til Los Angeles. Og fordi børnene er i skole, jeg tror alle mødre ved, når før de bliver store, de skal begynde i skole, er det nemt at flyve dem herfra og dertil. Når de begynder skolen, så er der nogle ting, de skal passe på. Du kan ikke bare lige sige, nu skal du en måned til Los Angeles, så skal du tilbage igen. Og med hensyn til Douglas og Raulene, de havde deres kammerater og farmor, så vi faktisk har besluttet, at det var bedst, de blev i Milano og lavede skolen færdig. Men altså, det har været svært at beslutte sådan nogle ting, og det er ikke nemt. Der er ikke noget af det nemt, men det eneste, jeg synes, der bare er, hvis du gerne vil få det til at fungere, og du prioriterer dine ting, du bliver nødt til at lave helt om på kalenderen, og den måde, du lever dit liv på, så kan du godt få det til at fungere. Og du har taget kampen, og du har 100% sikkert. Og det er jo fantastisk. Sikkert. Din tak, bog, den hedder Du har kun ét liv. Ja. For det har man jo. Ja, det må man sige. Ja. Det er jo en sandhed, for godt og ordentligt, ikke? Hvor god har du været til dit? Ja, hvad man siger. På nogle tidspunkter har jeg været rigtig god, og på andre tidspunkter har jeg været rigtig dårlig. Så jeg tror, hvis man blander det sammen, så vil jeg sige medium. Det eneste, jeg kan sige, er, at jeg har altid været en pæn kvinde, der har taget chancer, og der giver den hele armen. Og når jeg har været nede med flaget, da jeg var rigtig nede med flaget, det jeg så fundet, så en gang imellem, kan du ikke klare dig selv, så er du blevet til at spørge om hjælp, professionelt nogle gange, men jeg giver aldrig op. Ja. Og det eneste, jeg gerne vil sige til folk, som måske har det lidt svært, I skal aldrig give op, og det er aldrig for sent, for du har kun ét liv. Og det råd, det vil vi meget, meget gerne give videre. Du er så tak, sød. Det er dejligt at se dig, at du er tilbage. Tak skal du have. Det var dejligt at være i Danmark. Tak fordi du kom. Hej alle danskere. Og god aften. Jeg føler, jeg er mest mig selv, når jeg er sammen med mine nære venner og min tætte familie, fordi de kender mig bedst, og jeg kender dem rigtig godt. Vi føler, vi er mest os selv, når vi bare er alene derhjemme sammen. Vi bor sammen, og der kan vi sgu bare være os selv. Vi behøver ikke noget make-up eller nogen facade eller noget. Jeg føler mest jeg mig selv, når jeg er sammen med min familie, fordi de kender mig hele livet igennem, og der er ikke nogen rolle, jeg skal spille eller noget som helst. Det, der kan være mig selv, og der er vi mest trygge i faste rammer i hvert fald. Og nu har Per Christiansen fået lov til at snige sig ind her i programmet for at fortælle om aftens nyheder om lidt, Per. Ja, vi fortæller, at de amerikanske myndigheder har anholdt to personer, der mistænkes for terrorplaner mod mål i Danmark, blandt andet Jyllandsposten. Og så fortæller en pelsdyravler, hvordan det er at komme i fokus med ubehagelige billeder af syge dyr, især mink, som TV2-programmet Operation X viser senere i aften. Og dermed fik vi hyldet Michael Jackson, diskuteret dyrevelfærd og understreget, at Gitte Nielsen, som alle os andre, jo kun har ét liv, så det gælder om at få det optimale ud af det og aldrig nogensinde give op. God aften, Danmark. Hvad skal du så lave nu, hvis du skal have det optimale ud af Danmark? Optimale ud, så skal jeg...